Vi har også nogle andre ord for køn, som har lidt med seksualitet at gøre. I kender formentlig ordene luder og plager. Det er nogle ord, der måske snakker om, at en person har lidt meget sex, eller i hvert fald er lidt meget rundt med forskellige mennesker. Der er måske også forskel på, hvornår vi bruger luder og hvornår vi bruger plager. Man vil måske oftest bruge luder om piger, plager om drenge. Men betyder de egentlig det samme? Nogle vil måske mene, at luder er lidt mere dømmende. At det siger noget om, at vi måske synes, at en pige eller en kvinde har for meget sex, eller er lidt for seksuel i sin måde at være på. Hvor plager, det kan måske også godt være, at vi synes, at en plager er lidt for meget, men det kan måske også være lidt sejt med en plager. Eller hvad? Hvordan bruger I de her to ord? Og synes I, der er forskel på, hvordan vi egentlig ser drenges og pigers seksualitet?